så på velkomstdrink. Fuck, hvor fedt. Nej, er det ikke lidt tidligt? They're underage. They're under 21. And I want 3 drinks. Okay, stop. Det er da din fødselsdag. Var det eneste ønsker mig, da min mor ikke er pinlig. What do you want? Young girl, gold dress. We found her on the upper deck. Var det en sjov aften? Hvorfor har du ikke trusser på, Sille? Har du været sammen med nogen? When will the police be coming? Ma'am, we're on international waters. There is no police. Did you have something to drink tonight? Yes. No. Vi skal nok klare det. Vi. Er du sød at gå? Rejseforsikring. Jeg har brug for noget politi. Men hvorfor fanden passer I ikke på hinanden? Der sker bare et eller andet op i en zone, når hun bliver ked af det. Så kan hun ikke være sammen på sig selv. I'm her mother. I need to know what you're doing. I am head of security on a 90,000-ton vessel that right now is headed into a tropical depression. You want to tell us what happened? Kom her, fortæl mig det! Prøv at skrige. Men lad mig for munden. Men hvis du ikke gør noget ved det her, så kommer du til at fortryde det resten af dit liv. Det er ikke en skid. Det ved alle. Er du ikke klar over, hvad de har gjort ved Sille? Hvad fuck snakker du om? Go and take care of your daughter. This is me taking care of my daughter!